I september 2009 fik jeg på Borgens Forlag udgivet min anden bog, Martinus og den nye verdensmoral. Allerede 2 måneder senere havde jeg et etdagsseminar i Oslo om Martinus og den nye verdensmoral. Og meningen var jo så i dag, at jeg gerne ville have lov at tale om Martinus og den nye verdensmoral. Det er en meget stor verdenshistorisk begivenhed. Og det er ikke bare for nogle få skandinaver, han har skrevet. Det er altså for hele kloden. Og selve titlen har jeg jo lånt fra Martinus. Der er et foredrag, og det var der, jeg hæftede mig ved det, hvor Martinus byder velkommen i Martinus Center Klint. Måske var der nogen af jer, der var med til den første søndag i 1975. Der var Martinus 85 år gammel, og der holdt han et dejligt indledningsforedrag nede i foredragssalen, den store foredragssal i Klint. Der fortæller han noget om Martinus Center, og han fortæller noget om det tredje testamente, og det er omtrent der første gang, han i hvert fald går i offentlighed og siger, det tredje testamente, det er ikke bare den her præsentationsbog, det er ikke bare den lille bog, det er hele mit værk, der er det tredje testamente. Og så er det, som Martinus siger der, ja, hvad er det så egentlig, vi arbejder med her? Og I er sikkert også tit blevet stillet over for spørgsmål. Hvad er det, du interesserer dig for? Hvad er det der med Martinus kosmologi? Hvad er det for noget? Hvad går det ud på? Og der var det, at jeg synes, det var så frapperende et svar fra Martinus side. Han svarer selv, ja, det vi arbejder med, det er faktisk intet mindre end den nye verdensmoral. Det vi arbejder med her, det er verdensmoral, og det synes jeg er et interessant svar. Og så jeg synes, det var så træffende, at Martinus sagde, at det vi arbejder med her, også det I beskæftiger med, det er jo altså skabelsen af en ny moral på jorden. Ikke? Men det er jo fantastiske, hvad skal man sige, dimensioner, at Martinus går ud i her faktisk, at erklære, at hans værk har globalt sigte. At det er noget, der skal gå ud over hele verden. Det her foredrag med titel Martinus og den nye verdensmoral, det har jeg i hvert fald forberedt mig på i 2 år, fordi det tager 2 år at skrive sådan en bog. Og i det første kapitel tager jeg fat i, at Martinus han får en meget stor bevidsthedsudvidelse. Der er måske nogle af jer, der kender til Stanislav Grof, og måske ligefrem har læst nogle af hans bøger. Han brugte jo kemiske midler til at brække sig ind i det åndelige. Martinus så engang noget i fjernsynet om Stanislav Grof sammen med nogle af vennerne, og Martinus sagde bare spontant, jamen, det er jo indbrud i helligdommen. Det er jo indbrud i helligdommen. Der mente Martinus altså, at det er en forkert måde at få adgang til det kosmiske. Og Martinus siger heller ikke, at man får rigtige kosmiske glimt, men man kan altså bryde ind i helligdommen. Han sammenligner lidt med en dør, at hvis man brækker døren op og brækker låsen op osv., så kan man måske godt komme ind, men så går låsen jo i stykker. Og senere, når man skal ind, jøderne havde jo det her tempel, det der tabernakel med den ydre foregård, hvor hedningene måtte være. Og så var det den indre foregård til jøderne, og så var det det hellige til præsterne, ja. Og så var det det allerhelligste, hvor kun ypperste præsten måtte komme ind. Og det her med at få kosmisk bevidsthed og opleve den hellige ånd og opleve Guds ånd, det er absolut at komme ind i det allerhelligste. Og det er ikke meningen, man skal tage sig ind i det allerhelligste med kunstige midler og bryde ind i helligdommen. Men grund til, at jeg lige kom til at tænke på det, det var jo det, at det er så meget om de her hippier. Da jeg var ung, der talte man jo om 68-generationen og alle de her flower power og hippie og så hash og så videre. I Danmark er der en reklame, ud at se med DSB, og dengang sagde man ud at se med LSD. Ja. Men det begreb, der kom meget ind, det var, at man fik en bevidsthedsudvidelse. Man sagde, LSD, det er bevidsthedsudvidende. Man kunne udvide sin bevidsthed. Og der er også nogen, der er inde på, at man kan udvide sin bevidsthed af teknisk vej med meditation. Men det Martinus er inde på, det er, at man kan få en bevidsthedsudvidelse ganske spontant og ganske naturligt, uden meditation, uden kemiske stoffer, hvis man venter til, man er moden nok. Når man er tilstrækkelig moralsk udviklet, når man er tilstrækkelig kærlig og lykkelig og glad og tilfreds med tilværelsen, så kommer det fuldstændig spontant på den mest vidunderlige måde, den mest skønne måde, som giver en lyksalighed og en glæde og en tilfredshed af den anden verden. I kender jo også ikke alle sammen, men jeg ved jo, Bertil Ekstrøm var meget kendt heroppe i Oslo. Og han provokerede lidt med at sige, at han tog altid med sin aftenbøn, at han bad om, at det måtte vente så lang tid som muligt, inden han fik et kosmisk glimt. Andre er jo, vi andre er måske, bare jeg snart får et kosmisk glimt, ikke sandt? Det kunne være spændende. Men det kan snart komme til at være en gene, hvis det kommer for tidligt. Det er bedre at vente. Men der beretter Martinus altså om, hvordan han fik en bevidsthedsudvidelse af naturlig vej.
Og denne bevidsthedsudvidelse gjorde, at han fik adgang til vidensoceanet. Han fik adgang til al den viden, der var i universet. Han fik i hvert fald svar på alle de spørgsmål, han kunne stille. Når jeg holder spørg til nu om lidt, så er det helt anderledes luksus. Der kan I også få svar på noget, som I ikke har spurgt om. Men Martinus, der var det altså sådan, at når man henvender sig til den åndelige verden, så får man svar på det, man spørger om. Så det er klart, at man får ikke på den måde adgang til alverdens viden. Man skal jo selv fokusere på, hvad det er, man gerne vil. Og når man taler om, at naturvidenskab, det er baseret på observation, og det skal altså kunne iagttages med sanserne. Og hvis man ville, så kunne man godt sige, ud fra den synsvinkel, så er Martinus kosmologi en videnskab, fordi Martinus har kun skrevet om det, han kunne sanse, han kunne opleve. Men så hører det også med til videnskaben, så skal andre jo også kunne kontrollere det med deres sanser. Og der er jo så problemet. Mig bekendt er der ikke nogen på kloden lige nu, som har en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Så er det jo sværere at kontrollere ham på den måde. Men så er det jo så, Martinus siger, at han har oplevet sandheden. Han har oplevet de kosmiske facitter, de evige love, de evige principper. Det har han oplevet intuitivt. Men så er det, at han siger, at han har ved at skrive analyser, ved at komme med logiske tankekæder, ved at komme med argumenter, så har han gjort den evige sandhed tilgængelig for almindelig jordmenneskelig intelligens. Martinus siger jo også et sted, at folk, som arbejder som klærvoyanter og medier, de bruger deres følelser rigtig meget, og de får altid svaret ovenfra. De kobler til sidst analyseringsevnen ud. Martinus siger ligefrem, at det er skadeligt for intelligensen at arbejde på den måde. Og i sin egen erindringsbog fortæller Martinus om, at han havde nogle ud-af-kroppen oplevelser. Han så sig selv i Damaskus, og han så han var også i Jerusalem. Og så var han på en sydhavsø, hvor der var en mand, der var ved at snige ind på en uskyldig biavler for at slå ham ihjel. Og så kom Martinus imellem de to som sådan en lysende gestalt, en skikkelse. Og så den potentielle morder blev meget forskrækket og flygtede langt væk. Og så fik Martinus ligesom et svar på, hvad det kunne bruges til det her med at gå ud af kroppen. Og da han fortæller om det i sin erindringsbog, siger han, at han kunne mærke, at det var ikke godt for hans kosmiske intelligens. Det skulle han ikke sysle med. Fordi når man får svaret ovenfra, så hvorfor skal man analysere, hvorfor skal man læse, hvorfor skal man studere, hvorfor skal man prøve at se, om det er logisk eller ej, fordi så får man svaret direkte. Så derfor kunne Martinus mærke, at han skulle ikke kanalisere stof, han skulle ikke arbejde som clairvoyant eller medium eller ud af kroppen, han skulle bruge sin intelligens, og det er jo kraftigt. Martinus havde jo en meget høj udviklet intelligens, og det er jo kraften af den, han har kunnet gjort de intuitive sandheder tilgængelige for almindelig jordmenneskelig intelligens. Og lige der i slutningen af første kapitel forklarer jeg så, det, der udløste Martinus' kosmiske bevidsthed, det var oplevelsen af 1. den hvide ilddåb, 2. den gyldne ilddåb. Og det skete jo i påsken 1921. Og i den gyldne ilddåb, som var den sidste, det var jo det højeste, der oplevede han Guds bevidsthed. Han oplevede, kan man næsten sige, det højeste, der overhovedet går. Han oplevede så tæt på Guds bevidsthed, som man overhovedet kunne gøre. Han siger også, hans krop forsvandt, huset forsvandt, alt skabt forsvandt. Han befandt sig i et ocean af guldtråde. Han taler også om guldglorien og guldauraen og det hele det skinnede i guldens lys, og det er meget gribende. Især i livets bog, bind 6, taler han meget om guldglorien. Og han taler også om det i den nyeste bog fra Martinus' hånd, Den intellektualiserede kristendom, som blev udgivet i 2004 efter hans bortgang. Det var en meget fin og ophøjet, men det, jeg vil hæfte mig ved i forbindelse med temaet den nye verdensmoral, det var jo den hvide ilddåb. Og det er jo der, hvor Martinus sætter sig ned i lænestolen og tager et bind for øjnene, og så har han fået nogle meditationsforskrifter. Og, ja, og det hørte blandt andet, at han skulle prøve at lukke lyde og lys ud, og han skulle sidde behageligt og bekvemt, og så kunne man i en sådan meditation rette sin bevidsthed mod Gud. Og så varede det ikke ret længe, inden der skete noget. Og så han så et lille lysende punkt ude i det fjerne. Og det kom nærmere og nærmere. Og så kunne han se, at det var en Kristusfigur. Og det var den, som Bertel Thorvaldsen har lavet. Og den står jo så i alabast, altså i ler. Originalt står jo på Thorvaldsens museum i København. Og i domkirken i København, hvor Frue Kirke, står den så som en slags marmor-original. Men den er lavet måske i 10-12 marmor-originaler. Blandt andet også hos mormonernes store tempel i Salt Lake City. Og den står vist også i Finland, har jeg hørt. Jeg ved ikke lige, men altså, det var meget, Martinus var glad for den figur. Han havde også i hvert fald, det kan man se i Martinus' mindestue, han havde en gipskopi stående af Thorvaldsens Kristusfigur. Og den kom nærmere og nærmere.
Det stof, den var lavet af, det var næsten små lysende stjerner. Lidt ligesom de her stjernekaster, man kan have på juletræet, når man brænder dem af. Det er så masse små lysende punkter. Det var meget flot, og Martinus prøver at beskrive, hvor vidunderligt det var. Og så bliver denne Kristusfigur levende og går ind i Martinus' krop. Og så ser Martinus, at der udgår en lyskegle fra Kristusfiguren, eller fra ham selv, fordi Kristusfiguren gik jo ind i ham. Og så han jordkloden drejet rundt i dette hvide Kristuslys. Han så oceaner og kontinenter og byer osv., hvordan de drejede rundt i dette Kristuslys. Og han fortæller så i denne bog, som hedder Den intellektualiserede kristendom, som var det sidste, han skrev på, at han følte, at han fik pålagt en mission af Gud. Han skriver i den bog, at han godt kunne forstå, at Moses vægrede sig lidt ved at få den opgave, som Gud gav ham. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad det er, der står i det gamle testamente, men det er noget med, at Moses, han hører jo Guds røst. Det gør han, jeg ved ikke, om det var der ved tørnebusken. Martinus taler også om, at da Moses så tørnebusken brænde, der var det ikke fysisk, at den brændte, men han fik en lysoplevelse, og han fik faktisk et kosmisk glimt. Og der fik altså Moses pålagt af Gud at føre israelitterne frem til det hellige land, til det forlovede landet. Og det var jo en vanskelig opgave. Det viste sig jo også, at Moses kom til at holde styr på jøderne 40 år ude i ørkenen. Det er jo ikke så nemt at holde styr på sådan nogle vilde mennesker, har jeg næsten har sagt, men altså, det var jo mere, hvad skal man sige, primitive og barbariske tider dengang. Han skulle jo derfor også være en ret hård og en ret stærk mand. Men det lykkedes jo altså at holde styr på jøderne de her 40 år, og de kom jo så til det hellige land, og missionen lykkedes. Men Martinus mener, det, eller han skriver der, at Moses, han protesterede lidt over for Gud, og han kunne ikke forstå, hvordan han alene lille mand skulle klare sådan en stor opgave. Og så skriver Martinus i bogen, at han ville også have gjort indvendinger under indvielsen, hvis der havde været tid til det og været mulighed for det. For Martinus kunne heller ikke selv forstå, jamen, hvordan skal jeg, lille mand, kunne være med til at føre dette Kristuslys ud over hele kloden? Det kunne han ikke ligesom forstå. Men altså, under indvielsen var det ikke rigtig tid til at protestere over den opgave, så at sige, den mission, han fik pålagt. Men Martinus, han tolkede altså denne Kristusmission som dette, at han havde fået en mission, hvor han skulle bidrage til kristendommens fuldkommengørelse på denne klode. Det var et kristuslys, der gik ud over kloden, ikke sandt, og den gik ud fra det kristus. Han siger også nogle gange, at han blev personligt indviet ved Jesus Kristus til den her opgave. Der findes symbol 23, det er den her symbol, som er på forsiden af livets bog. Det er sådan en kristuslignende figur over kloden, og der er en orange karmabue, der bliver forvandlet til en gul karmabue, ikke? Og i slutningen af den symbolforklaring der, så står der faktisk, at alle mennesker vil engang få kosmisk bevidsthed. Og der vil de blive få åbnet deres talentkerner for kosmisk bevidsthed af deres verdensgenløser. Så det må man formode, hvis det er en buddhist, som skal til at have kosmisk bevidsthed, så kommer Buddha og åbner vedkommendes talentkerner for at få kosmisk bevidsthed. Ja, så er det jo lige, jeg er jo allerede kommet i et dilemma. Hvem skal jeg nu tage, når tiden kommer? Altså, skal jeg nu tage Jesus, eller skal jeg tage Martinus? Martinus siger altså, at det bliver et Kristusvæsen, eller ens verdensgenløser, som kommer og åbner ens talentkerner for kosmisk bevidsthed. Så på en måde er det jo ikke så alligevel så helt specielt for Martinus, at der kommer, at Kristus kommer til ham og åbner hans talentkerner for kosmisk bevidsthed. Men selve det der koncentrerede med, det er et Kristuslys, som skal gå ud over hele kloden. Altså allerede lige fra begyndelsen af 30'erne, så var Martinus jo klar over, at det han skulle lave, det var det, Jesus hentydede til, når Jesus siger, det er jo i Johannes evangeliet, jeg har meget mere at fortælle jer, men I kan ikke bære det, men jeg skal sende jer talsmanden, den hellige ånd. Og der er det så, Martinus mener, hvad er ånd, hvad er den hellige ånd? Jamen ånd, det må jo være det samme som bevidsthed. Altså Jesus, han havde meget at fortælle, men de kunne ikke forstå det dengang. Men så skulle han altså sende talsmand, den hellige ånd, altså sende dem en åndsvidenskab. Så man må jo selvfølgelig sige, allerede lige fra starten af sin mission, så var Martinus helt klar over, at det han skulle lave, det var fortsættelsen af Kristusmissionen. Og Martinus bruger selv udtrykket, at han fik det opgave at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse. Og det er den jo så her på kloden, når alle opfører sig ligesom som Kristus. Martinus har jo sin egen definition af at være kristen. Han siger, hvis man opfører sig ligesom Kristus,
så er man kristen. Men man er ikke kristen, bare fordi man er medlem af en sekt, eller fordi man er græsk, katolsk, ortodox, eller man er katolik, eller man er evangelist, eller mormon, eller reformeret. Altså, det handler ikke om et medlemskab, det handler om, at man opfører sig. En buddhist, som opfører sig ligesom Kristus, er kristen. En hindu, en jøde, en muslim, altså alle, der ligesom opfører sig som Kristus, de er kristne. Normalt siger man jo, jamen kristendommen, den har spillet fallit. Kristendommen, det er blevet en fiasko. Fordi, I kan jo bare se, kirkerne står tomme. Det kommer endnu færre og endnu færre i kirkerne. Jamen, så er kristendommen jo færdig. Så siger Martinus, nej, kristendommen er aldeles ikke færdig. Kristendommen har en umådelig stor fremtid. Og netop hvis det at være kristen, det er at være human og kærlig, så har kristendommen en umådelig stor fremtid. Og det skal altså føre frem til, at vi her på kloden skal få skabt et rigtigt menneskerige. Vi skal alle sammen blive kristusvæsener på denne klode, og vi skal få det mest vidunderlige liv i en verden, hvor der ikke er sygdomme, hvor der ikke er konflikter, hvor der ikke er krige, hvor vi virkelig skal komme til at opleve et paradis på jorden. Så det skal altså blive meget smukt og meget, meget dejligt. Men når jeg påpeger det, så er det ligesom om, at nogle gange, når man fremlægger det her med det tredje testamente, kan man godt få indtryk af, at det var en idé, Martinus fik de sidste 10 år af sit liv. Og det var først der, han kom på, at det var det tredje testamente. Men han har været klar over det lige fra starten af. Men det var først, da hele værket var færdigt, og det var afrundet, så bestemte han sig for, nej, nu er det på tide, folk skal... Det var et foredrag, han sagde, at nu skal offentligheden vide, hvad det er, vi arbejder med heroppe i Norden, heroppe i Skandinavien. Det var det her med, at det, til sidst så sagde Martinus, at nu vil han kalde hele sit samlede værk for det tredje testamente. Og så er der nogen, der tror, det var først, da han fandt ud af det. Men det er jo et begreb, som har modnet sig lidt hen over hele forløbet. Jeg tror nok, at det er i midten af 50'erne, han første gang begynder at bruge de der udtryk. Og nogle gange så bruger han det tredje testamente om en epoke, en udviklingsepoke. Og han siger i livets bog ved 5, ser man ikke, at det behøves et tredje testamente. Og det udvikler sig ganske gradvis hen over årene, men det er så først 10 år før sin bortgang. Der bliver han helt klar, nu skal der ligefrem skrives en bog. Og nu skal det ud til offentligheden, at det her det er det tredje testamente. Og Martinus skriver jo også i den bog der, at han var godt klar over, at det måske også kunne føre til korsfæstelse af ham. For det er jo altså lige lovligt stærkt, hvis Martinus skulle ud og sige, ja, min bog, det er opfyldelsen af den bibelske profeti om Kristi genkomst. Mit værk, det er Kristi genkomst. Og jeg er af Gud udvalgt til at føre kristendommen frem til sin endelige sejr her på kloden. Jeg er personligt indviet ved Kristus til at føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse her på denne klode. Det må man sige, det er jo meget stærkt og meget provokerende. Og der skriver Martinus, jeg er ikke blind for, at det der også ville kunne føre til korsfæstelse af mig, hvis ikke Gud har en anden plan med mig. Og det havde jo Gud så at sige. Og det interessante er, at begrebet det tredje testamente bliver egentlig serveret i to tempi. Og det første tempi, det er 1981, lige da Martinus er gået bort, så bliver livets bog udgivet under titlen Det tredje testamente, uden nogen som helst forklaring. Så det er jo ikke særlig provokerende, sådan set. Det har bare fået en titel Det tredje testamente. Men så 23 år senere kommer den intellektualiserede kristendom. Det tredje testamente, den intellektualiserede kristendom. Så kommer forklaringen 23 år senere, men der vækker den titel ikke noget ramaskrig. Og vi har jo prøvet at google på det på The Third Testament, Das Dritte Testament, og det er masser af andre folk, der også kalder deres bøger for det tredje testamente nu, så nu er det ikke sådan noget særligt opsigtsvækkende. Så det var åbenbart ikke meningen, at det skulle lyde det helt store ramaskrig, når den der bog kom ud. Så det kom jeg sådan lige lidt ind på i første kapitel af min bog, at Martinus faktisk selv erklærer sig for en verdenslærer. Og Martinus mener, at hans mission er at videnskabeliggøre kristendommen, eller at intellektualisere kristendommen, og derved føre kristendommen frem til sin fuldkommengørelse.